Hej og velkommen til Vild 5 News. Jeg hedder Amalie. Og jeg hedder Lærke. I dette program vil vi fortælle om, hvad der kommer til at ske i næste uge på Vild 5. Det er en kort uge i næste uge. Klubben har åbent 2 dage, mandag og tirsdag. Mandag tager vi Tivoli og får det sidste skud julestemning på deres fede julemarked. Tirsdag afslutter vi 2015 med en kæmpe julefrokost. Husk, hvis I skal med, så melder jeg til inden tirsdag. Og det var alt, vi havde for dette år. Vi siger tak for i år og ønsker jer alle god jul og godt nytår. Vi ses på klubben i 2016. God jul og godt nytår. God jul og godt nytår! God jul og godt nytår! God jul og godt nytår! God jul og godt nytår. God jul og godt nytår! God jul og godt nytår! God jul og godt nytår. God jul og godt nytår! God jul og godt nytår! Rigtig god jul, godt nytår, vi ses i klubben.